Alle sammen, velkommen til den her video. I dag så skal jeg fortælle om nogle sko. Det her var nogle små modeller, vores mor skal bruge. Og så fik jeg lov til at låne den, hvor jeg sådan vil fortælle lidt om dem. Og ja, så jeg skal bare til at komme i gang. Se, den her sko, den er meget flot. Jeg kan godt have den i min størrelse. Jeg har kæmpe fødder, synes jeg selv. Det var den her rød en, og den har sådan noget ekstra bund. Den har sådan en ekstra bund hernede, hvis man ligesom kan se det. Der er sådan en lille streg lige her, som man ser der. Så er der sådan en streg, hvor at der er sådan noget ekstra nede i bunden. Og det gør sådan, at man ikke tipper sådan fremad. Og den her hæl, den går sådan lidt ind på foden, sådan buer og ned. Og det gør bare, at man ikke sidder så dårligt, eller går så dårligt, og så vælter man ikke rundt og sådan noget. Så er der den her. Hvis I har set Fix Me Friday, hvor at hun fortæller om sådan nogle her sko, så kan man se, at det her ligner lidt en af dem, som hun har. Det ligner den her lidt. Og den har den der hæl, men den har ikke så. Den har sådan en meget, meget tynd af de der bunde. Så der står man ikke så stabil på. Og så er der den her. Den har den her hæl. Men den har ikke det her nede i bunden, så der kan man godt tippe sådan lidt fremad, og så. Men den sidder godt fast på foden. Og ja, jeg kan godt have de her sko i min, undtagelse i den her. Det er ikke lige min farve og sådan noget. Og så er der den her hæl, hvis man overhovedet ikke kan lide stiletter, så kan man få sådan en med en kinahæl. Og det er så, man står mere på fødderne og sådan. Men der er der så bare ikke. Men der er der ikke det her nede under. Det var de sko, jeg havde. Bare lige til at vise lidt. Så må I gerne like, abonnere og kommentere. Og så ses vi bare i næste video. Hej.